Ich bin auch klar zu kämpfen. Er hat einen Trainingsplan. Mhm, ich gehe auch verstärken, wo es düster hingekommen ist. Noch so viel, das habe ich gegeben. Ja, das gehen wir durch. Ja. Ich bin Janus. Ist geil. Okay, wir brauchen auch noch Sina. Fuck him. Kertaubu. Den Hawkamp. Schon nach, Taubu. Bin mir klar. Ich bin Janus. Ich kann. Oh, ihr Kleidchen. Komm, wir brauchen Zeit. Ich bin wie? Taubu? Wie kann ich hier noch Zeit trüllen sein? Okay, så den trøje står jeg har valgt nu. Det er den her Harry Potter's trøje, hva? Ja, hvor er godt til at opbevare sin trøje står under lommen. God idé. Men se ind i der. Christian. Christian. Du troede nok, du kunne komme, hva? Jeg har to trøje, hvad vil du gøre? Jeg kan bare lave skjold og skyde med den. Avada Kedavra. Expelliarmus! Expelliarmus! Ved du hvad, om lidt rammer jeg dig med den her Expelliarmus, så flyver din tryllestav ud. Expelliarmus! Ja. Der er en ny tryllestav! Avada Kedavra! Undskyld, Christian. Og afslut dig med din egen trylstem. Hvis du siger det en gang til, så er du... Hvad er det, Gadamma? Svær, Christian. Du er nu, Russ. Hvad er det, Gadamma? Hvad er det, Gadamma? Der er mange myg. Nå, Markus, jeg er tilbage! Han er væk, jeg kan mærke det. Tag din tryllestav. Jeg kom til dig. Men var det her ikke din tryllestav, fordi du besejrede ham jo, så mener jeg jo... Det er faktisk rigtigt. Nå ja, så bytter vi. Den kom til dig. Nå, men alle folken, tak fordi I så med på den her finale. Det har været rigtig sjovt, det her. Grunden til, vi har sagt, siger det her nu, det er fordi, at det er sæsonens sidste afsnit. Vi ses i sæson 2 med en ny skurk. Og det kommer i morgen. Markus, skal du airdrop den til mig, så jeg kan overføre den? Ja. Så min nye tryllestav, vi kan lige komme hen. Min nye tryllestav er den her. Og det her, the older one, det er Christians. Og det er vores kæmpe stav. Christian har stadig den her. Og jeg har stadig... Markus, der er sindssygt mange myker ude. Vi siger det bare. Avada Kedavra. Avada Kedavra kan løse alt. Ja, det. Undskyld for, at vi ikke har haft nogle effekter eller noget. Men det er altså bare for sjov skyld, så I har noget at se. Jeg har selvfølgelig stadig den her stav, som jeg går rundt med. Og så gemmer jeg selvfølgelig altid den her, til når vi skal kæmpe mod skurken. Så den har jeg altid med. Så jeg har de her to tryllestav. Christian har de her to. Og Harry Potters stav. Hvem ved? Måske bliver det en ny skurks. Ingen ved. Tusind tak, fordi I gad os med på den her hele sæson. Selvfølgelig varede den her sidste afsnit ikke så meget. Men vi vil gerne sige tusind tak. 4 minutter. Og det vil sige, at vi skal være sammen i morgen, og så kommer vi til at lave
Sæson 2. Kan man ikke gøre os også sådan, hvor vi så måske en film sammen, og så blev vi angrebet eller noget? Ja. Nå, men mange tak, fordi I så med. Og vi vil lige give et lille hint, fordi hvis I har set alle afsnittene her... Og hvis I ikke har, så gå ud af den her video lige nu. Ja, så gå ud af den her video lige nu. Men det tror jeg ikke, de gør lige. Fordi at I skal faktisk se alle de her afsnit, for I forstår noget. Hvis I kun ser den her video, så er det ikke noget. Eller så er det ligesom sådan, you killed Mary or something, ja. And you don't know who's Mary. Ja, altså... Du ved ikke, hvem der er, hvad der er sket, og hvem det er, vi lige har dræbt. Men jeg kan sige dig, der kommer... I tror nok, det her det er mægtige våben, men der kommer meget, meget mægtigere våben. Mhm. Og det bliver meget sværere. Til sidst kan jeg faktisk sige, at næste sæson, så kommer der noget med et lyssværd. Så det bliver lidt en blanding med Star Wars. Er der ikke også noget med at fjenden, så kommer til at have et lyssværd, men det lyssværd kan modstå besværgelser, næsten et skud. Det er det. Det er altså, jeg kan sige, hvad skurken sådan lidt er. Og det er kun et hint til jer derude. Hver sæson kommer til at have 5 eller 6 afsnit. Det kommer an på, hvor meget vi lige skal bruge. Og jeg kan sige, at vi er kun 2, så vi kan ikke gøre det bedste kvalitet. Og i næste sæson kommer vi ikke kun til at være i det her have og indenfor i huset her. Vi kommer altså til nok at være... Lidt overalt. I de her skove måske. I hvert fald kommer vi til at kæmpe... Kan man godt se i skovene, du står og filmer ned i græsplænen? Derude, i de der skove. Eller måske ude på den græsplæne, der her ude bagved. Hvis det bliver godt vejr i morgen, at vi filmer og går lidt en tur der. Ja. Fordi det kunne faktisk være mega sjovt, i stedet for det bare de samme omgivelser. Ja, det er det. Hvis vi var en person mere, kunne det være ekstremt fedt. Vi kunne lave en helbredende hund. Ja, måske. En hund. Ja. Og der kommer nok også til at være nogle afsnit hjemme hos mig, så der er... Der kan ske alt. For eksempel, jeg har en trampolin uden net, så jeg kan faktisk komme til at måske hoppe ud over kanten. Der er ekstremt mange myg. Når vi er hjemme hos dig, laver vi afsnit hjemme hos dig. Og så tager vi min iPad med. Der er ikke de der myg. Kan du sørge for at slette de videoer, vi har sat op? Ja, hvis jeg lige får den der, så sletter alle filmen. Jamen, jeg lægger bare den her op, så det er nemmere. Nej. Fordi... Jo, for der er ikke plads på din... Jo, det er der. Vi har jo lagt alle op, så hvis jeg bare sletter det, og du overfører den. Så der er mange myg. Så jeg er nu til at afslutte dag. Nu har I fået nogle hints, og glæder jeg til at se jer i næste sæson. Hej. Og der kommer meget andet. Og ja, jeg har faktisk givet jer et hint. Måske bliver det Harry Potters tryllestav, der er den næste tryllestav. Fordi jeg siger bare, alle har en tryllestav på nær dem, der kun har pistoler. Så vi ses alle sammen. Hej hej.